Den kan ramme os når som helst. Så hvis ikke I iværksætter en evakuering med det samme, ja, så kan millioner af mennesker dø. Der skal jo være en katastrofe i en katastrofe. Om det så er et skib, der synker som i Titanic. En skovbrand som Air Only the Brave. Eller en meteor som en Deep Impact. I en katastrofefilm er der altid masser af spektakulær action. Alarm! Nogen brænder! Kom ind for helvede! Det er katastrofen, der definerer historien. Den skal stoppes, og nogen skal reddes. Pas på! Vi må op til redningsbåden. Ja, vi skal væk herfra nu. Men jeg kan ikke vende Coco! Nogen må jo dø. Men der er de hovedpersonen. Det er altså bedstemoren. Eller den bedste ven. Nej! Og det er igennem ofrene, at vi føler konsekvensen af katastrofen. Og tit er der en rig mand, der prøver at betale sig for katastrofen. Eller desperate mennesker, som har mistet håbet. Eller en kort romans midt i katastrofen. Og det hele kulminerer i en stor, dramatisk slutning. Karaktererne. De udvikler sig personligt i kampen mod katastrofen. Så vi kan få en lykkelig slutning. Og hunden klarer den altid. Vil du vide mere?